Jeg undskylder, at jeg har lidt varmt. Nå, men som du kan se, så er din søn i god forhold. Han har mistet en masse blod, men det er ikke noget, vi ikke kan klare. Nej, det må han ikke. Det er vores religion. Han må ikke modtage blod fra andre. Hvad skal vi så gøre? Gud må bestemme, om han skal leve. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Hvis jeg ikke giver ham blod, så dør han. Men hvis jeg gør, så kan det ende med en kæmpe retssag. Og du bliver nødt til at gøre, som faren han vil have. Ellers så kan du ende i en kæmpe retssag. Du kan ende i fængsel i op til 30 år. Okay, Oscar, mand! Hvordan går det? Det var fint med dig. Godt. Hvordan var det jul, bro? Jeg holder altså ikke jul på. Nå, jo, ja. Har du snart fødselsdag? Det holder jeg heller ikke. Hvorfor holder han ikke? Hvorfor har han ikke fødselsdag? Han er kendt med 6 år, og han ved stadig ikke, at Jehovas vidne. Mærkeligt. Jeg tror, det er nok. Okay, vi ses, bro. Præcis. Ej, han er mærkelig. Har du snart tænkt dig, at vi gør det officielt? Har jeg ikke sagt en fed Jehovas vidne? De vil jo dræbe mig. Men altså, kan du ikke vælge? Det er mig eller din religion? Bitch! Hvor fanden var du i går? Ja, jeg var ude at spise med drengene. For pokker, Emil, du smider jo pengene ud af vinduet hver aften. Ej, prøv at stoppe dig selv. Jeg kender alt til dit shopperi. Nej, du skal stoppe. Jeg laver mad, jeg gør rent, jeg vasker op, og jeg afleverer børnene hver evig eneste dag i skole.